Velkommen til V22, Velux' nye produkt. Jeg vil gerne demonstrere Integra, det elektriske betjente vindue, og signalere forskellen mellem den nye version og den tidligere version. Her ser I V22, der er optimeret på rodeareal. Det betyder, at det har markedets bedste energibalance. Altså den gratisvarme, man får ind af vinduet, samtidig med, at man får masser af lys og en vældig god isolering. Udover isoleringsegenskaberne, som er forbedret, så er der gjort en masse for at få et meget smukt design, både udvendigt og indvendigt, og levetiden er også forbedret. Vi sammenligner med de eksisterende V21-vinduer. Nu vil jeg så lige demonstrere lydbilledet. Vi starter med at åbne for de eksisterende V21-vinduer. Og vi lukker for dem. Til sammenligning har vi V22, den nye Integra, hvor vi prøver at åbne for dem. Og lukke for dem. Også her er komforten i højsædet. Ja, jeg håber også, du bliver glad for dine nye Velux V22 vinduer.